Hej, mit navn er Jeff, og jeg vil gerne fortælle dig lidt om noget af alt det, vi kan hos jeff.dk. Vi er en helt ny udgave af det gamle hæderkronede firma Jysk Emblemfabrik, som har produceret pins og emblemer til foreninger, klubber, militæret og mange spejderkorps. I stedet for at blive ved det, er vi fuldt med tiden. Vi har tilføjet et jeff.dk til vores navn, så vi nu hedder begge dele. Støvet er pustet væk, og vi er lige så stærke online som traditionelt. Derefter flyttede vi til langt større lokaler, og vi har udvidet sortimentet, så vi i dag dækker alle de behov, en moderne idrætsorganisation har. Her finder du Danmarks suverænt bedste sortiment i sportspræmier af enhver art. Medaljer, pokaler, statuetter. Vi laver selvfølgelig også alle former for merchandise, drikkedunke, kuglepenne, nøglebånd og meget, meget mere. I den lidt mere eksklusive ende kan I vælge jeres firmagaver i et af landets bedste udvalg. Her finder du for eksempel Rosendal, Meny og Kæler, og jeg kunne blive ved. Jeff.dk har naturligvis også et omfattende udvalg af profilbeklædning til enhver lejlighed. Og ja, selvfølgelig er vi stadigvæk fantastiske til det, vi levede af i 125 år. Emblemer, pins og nåle. Men det er vel ikke noget for jer. Eller er det? I har garanti for, at vi kan levere varen. For eksempel er Danmarks Gymnastikforbund, Dansk Skytteunion, Dansk Svømmeunion og Dansk Håndboldforbund allerede blandt vores mange glade kunder. Tag fat i en af vores repræsentanter og få en uforpligtende snak om priser, service, udvalg og kommercielle muligheder. Vi er sikre på, at vi kan overraske positivt.